Jakob Bunde, din første træning som Viborg-spiller, hvordan har det været? Jo, det har været spændende. Det er selvfølgelig dejligt at komme i gang. Nu har jeg været her i Jylland i et par dage, så har egentlig bare gået og ventet på, at vi kunne komme i gang. Så jo, dejligt. Du har mødt Viborg som hold en del gange, og du kender måske også lidt det klub i forvejen. Du så kampen i Lyngby i weekenden. Hvad er sådan dit indtryk af den trup, du kommer til at blive en del af, og klubben som helhed? Jo, men truppen og drengene her virker rigtig fint. Det gør de helt bestemt. Klubben har vi jo med i Nykøbing mødt en del gange. Vi har altid haft det svært mod dem. Det er et dygtigt hold. Et fedt setup, stort setup. Så det er selvfølgelig rigtig spændende og dejligt at være en del af klubben. Du kender rækken, du kender modstanderne. Hvad er sådan forskellen på Viborg og Nykøbing? Jamen, som sagt, så er det jo en stor klub, og nogle rigtig dygtige spillere, der er her. Ikke sagt, der ikke var der i Nykøbing. Men hele setupet er lidt større her. Så er det jo en klub, der hører til i Superligaen, synes jeg selv, og tror jeg også, de fleste her synes. Så jeg er selvfølgelig utrolig glad og stolt over at være en del af det her. Hvad tænker du om den trup, du kommer til at blive en del af konkurrencesituationen? Jamen, som sagt, første træning i dag, og der var rigtig mange dygtige spillere. Kender lidt i forvejen, så jo, der bliver nok lidt mere konkurrence, end det gjorde i Nykøbing, hvor jeg spillede, ja, men der var en af de første på holdkortet, tror jeg, så lidt mere konkurrence, men det tror jeg kun er sundt for mig, det bliver sundt at prøve også. Og din vej hertil, din karriere har været lidt atypisk, kan du prøve at sætte på den? Ja, det kan man sige, altså, jeg har altid spillet nede i Nykøbing, så kom jeg til at spille noget futsal, der var ungdomsspiller, og det gik rigtig fint, det var lidt tilfældigt, og så skulle der oprettes et futsallandshold, og så blev jeg en del af det, og det resulterede så i, at jeg fik en etårig kontrakt nede i Italien, så jeg har lige været på et smuttur i Italien, et år at spille futsal, hvilket var enormt spændende og lærerigt, og så var jeg lige 2 år tilbage til Nykøbing, jeg var her, så... i Nykøbing, og så lige minus det ene år i Italien. Kan man bruge futsal til noget inde på den rigtige hul med? Jamen, jeg synes da helt sikkert, at teknik, det har jeg lært lidt af. Jeg har masser jeg synes, jeg er fint med teknik. Det hjælper i hvert fald, at man spillede med en lidt tungere bold indendørs. Så jeg synes godt, man kan tage lidt med deroverfra. Og nu er du kommet til, mens sæsonen er godt i gang. Har du sat dig nogle mål sådan på kort og lang sigt for dit ophold i Viborg? Jamen, selvfølgelig så vil jeg gerne spille. Det er det vigtigste. Så jeg skal selvfølgelig ud på grøntsværen her til træning og vise, at jeg skal spille. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi klarer det rigtig fint og kan være med i toppen og kan blande os lidt om den oprykning der. Fordi jeg tror, vi alle sammen vi gerne vil derop. Nu har Viborg prøvet at være derop, det har jeg ikke. Så jeg håber, at vi sammen kan rykke det op i hvert fald, imens jeg er her i klubben.